Hallo und willkommen für der Historiestunde. Egedal Gymnasie er i dag bare et helt almindeligt STX. Men for 3 år siden var det et centrum for slavehandel i Europa. Jeg vil tage jer med i Egedal Gymnasies mørke fortid. Det her ligner måske bare en bunke sand, men det er i virkeligheden en massegrav, fyldt med alle de døde slaver, der for 3 år siden arbejdede på markerne her på Egedal. Langt størstedelen af slaverne begravet her er mørke i huden. Det er på grund af socialdarwinismen. Det her var engang en slavemark. I dag er det blot en fodboldbane. Ja. Velkommen til et interview med Historie Martin. Så har vi en ekspert med, der hedder Søren. Han fortæller lidt om slavehandlen, om hvordan der har været slaver her på Egedal engang. Så ja. Altså man kan sige, slaverne kom jo, da hele Europa begyndte at kolonisere ud til verden, og de skulle ligesom have nogle arbejdere. Det blev dog først en rigtig race, da man kom over til Afrika og sådan nogle steder der. Fordi man ligesom skulle have en grund til at bruge dem som slaver jo. Så derfor så var det deres hudfarve, for det var det, der var anderledes ved dem selvfølgelig. Og det ved vi jo i dag er meget forkert. Ja. Og så det startede med de her kolonier her. Det havde ikke så meget plads. Det skulle bare lige have en havn og sådan lidt, og så var det til at sælge slaverne og sådan videre. Men sådan som, at medicinen blev bedre, og våbnene blev bedre og sådan noget, så kunne man lige pludselig erobre rigtig meget land. Så lige pludselig blev det et kapløb om mellem alle de store europæiske magter om at have mest land i udlandet. Ja. Kan du ikke sige lidt mere om slaverne på Egedal? Altså der tror jeg skulle så fejl, for der har altså aldrig været slaver på Egedal Gymnasie. Som I kan høre, se om, så ved vores ekspert ikke noget som helst om slaver. Egedal. Det var et kæmpe marked for slaver. Man kan næsten dufte alt det sved og tårer, som slaverne har været ude for her på den gamle bommelsmark.